Er du okay? Ja, slap af. Det var for før. Jeg var fast i rettet, så jeg blev deroppe. Så det var først, da den landte, så satte jeg mig ned. Nå, men så kan vi da få inspekteret undervognen. Fik du det? Ja, ja. Så ville jeg gerne det. Nå, så langt skal man ikke gøre. Åh, godt differentiale der på. Åh, det ser godt ud. Der får vi nok i. Vi tager den der klik. Næ, du træder bare på speederen og drejer den vej. Det tror jeg ikke, man. Så rejser den så. Nej. Nej, det tror jeg ikke. Det er meget sjovt. Også fordi du lukkede det. Så de fast i døren så rigtig godt ud før. Der skulle altså se, der hang bagtøjet på døren, så sad den bare fast. Så ud den bare døren, så lige pludselig. Den fik fat i den. Lidt frem og lidt tilbage. Lidt frem til. Nå, må lige sådan det der. Jamen, vi burde da lige svejse, men nu er den nu gerne. Nu er der svejset i bunden. Jamen, der er altså diesel og alt muligt, der vælter ud af den her bil, hvis det ikke gør noget. Det tror jeg ikke på.